Og til at aflevere årets hæderspris kommer her direktøren for Bikubenfonden, Søren Kåre Andersen. Nu skal vi jo til den her væsentlige pris, men inden vi lige springer helt ud i det, så skal vi faktisk se en lille film. Vi arbejdede sammen, da jeg var meget ung, og med en utrolig krævende og svær rolle. Og da jeg fik rollen tilbudt, så kiggede jeg op og sagde, det her, det ved jeg slet ikke, om jeg kan. Og så kiggede det her milde væsen på mig og sagde helt blidt, stille og roligt, det tror jeg godt, du kan. Det, der gør indtryk, når man møder dette smukke menneske, er lidenskaben, begejstringen og den dybe tro på, at vores fag er så væsentligt og uundværligt. Af hele mit hjerte glæder det mig sådan, det her, der nu skal ske. Årets hæderspris 2017 går til Kasper Rosbo.